Og det næste indslag, det vi har, det er jo, at vi har inviteret selveste hr. Ole Testrup i studiet. Yeah. Og hej til dig, Ole. Er du der, Ole? Ole? Halløjsa! Ja, hej Ole. Hej, Ole. Vi ved jo, at dig og familien så har hørt med her i vores show sidste mandag. Hvad synes I om det? Det kunne vi godt lide. Det kunne vi rigtig godt lide. Det er vi sgu glade for at høre. Tak, Ole. Du skal også møde Markus herovre på min venstre side. Han har jo den største bandit, jeg personligt nogensinde har set. Er det rigtigt, Markus? Kan vi ikke... Du skal lige prøve at hæve den frem. Kan vi ikke... Hvad siger du til den, Ole? Jamen, Ole, kan du se den? Ja, den onden lyne mig aldrig set nogen med så stor en svulst. Nej, det har jeg sgu heller ikke. Prøv at holde den, Ole. Ja. Det er godt nok. Det er godt. En tung krabat, hvor. Ja, Ole. Ja, det var også ret i. Det Men udover at have en kæmpe bandit, så har Markus jo også verdens sødeste familie. En rigtig sød familie, faktisk. Ja, nu kendte du jo ikke hans søster Katinka. Hun var en værre smadsur. Nu skal du tale pænt, selvom rygtet jo går på, at hun har... Boller med Gud og være med. Ja. Ja, hvad så? Nå ja, jeg knæppede hende sgu selv. Ej, Ole. Ej, nu nok om Markus' søster. Ja, prøv lige at lade hende være. Vi har jo egentlig inviteret dig i studiet for at diskutere lidt indvandrerdebat, som har været meget oppe i medierne med, at de her ghettoer, de bliver nærmest styret af sådan en junglelov. Hvad siger du til det? Vi kunne ikke have sådan en flok bavianer til at regne rundt og skide i skovbunden, vel? Hvad kaldte du dem? Bavianer. Ja, det kan man vel også kalde dem. Hvad skal man gøre ved det, Ole? Man skal være efter dem. Ja, vi ved jo, du selv som ung har været meget efter de her bavianer. Hvorfor stoppede du egentlig med det? Kørte af ved en go-kart-ulykke i 1957. Det var da trist. Men vi havde jo tænkt på selv at gøre noget ved problemet. Jamen, held og lykke med. Jo tak. Hvad sagde I egentlig, sådan, når politiet kom forbi, mens I var efter de her indvandrere? Vi jager! Fornuftigt. Nå, okay, men vi ved jo, at en af dine sammensvorne, han greb fat om problemet på en helt anden måde, og gik efter de... knap nok køre på cykel, uden at stå oppe i pedalen, så må jeg fik de. Ja, okay, ja. Ej, vi siger tak til Ole. Nu må vi lige bede om kammertonen. Ja, Ole. Vi smider et nummer på med Hit Me With The Rhythm Stick i Enjoy and the Blocks.